And turn. At være mor er fucking kreativt, og være mor er jo også at tænke over fremtiden på en meget konkret og helst selvfølgelig meget, meget kærlig måde. Hvad nu, hvis jeg aldrig var blevet kunstner? Oh dear, why so melodramatic? In the future you will walk willy-nilly into a store. In this case a clothing store, in this case an Urban Outfitters, because that's your daughter's favorite store. She'll be 14 years old at the time of this trip. Altså det der med at være mor-kunstner, det er jo noget, jeg har beskæftiget mig med i rigtig lang tid. Det er jo sådan noget, der begynder altså helt tilbage i Amsterdam, hvor jeg gik og malede, men blev smidt ud af mit galleri, da jeg blev mor for anden gang og sådan nogle ting. Ikke? Jeg er ikke en kunstner, der typisk arbejder sådan med, at jeg først laver en proposal, og så laver jeg en plan, og så udfører jeg værket. Altså det er faktisk tit, når man står med hænderne i materialet, at det begynder at rykke i en, og man skal den vej, eller man skal den vej, eller hvad nu hvis? Hvad nu hvis jeg var blevet en mand? Var jeg så stadigvæk feminist? Hvad nu hvis er en fundamental idé, som man bliver ved med ligesom at besøge, hvis man engang har for eksempel emigreret, og har vidst, at man kunne også være blevet hjemme. In the sales bins, because it's January and so everything is on sale, you stumble upon a pile of sequin throw pillows emblazoned with the word feminist. Up close it stretches across your field of vision, like an uphill battleground. You think to yourself, did my foremothers die on that hill? You leave the store with no purchase, thinking you can always come back in case your home needs a feminist makeover. Hvad nu, hvis man kunne være mor og kunstner? Man har ligesom to hang-ups, når man er maler og når man er mor. Du ved, så er man sådan lidt en dum kunstner. Altså sådan, ja, men det er sådan nogle, altså det er jo sådan nogle, du ved, det er jo sådan nogle hang-ups, man har. Det er sådan, når man har lidt sådan en monkey on your back. Så tænkte jeg, nu skal jeg bare vise dem. Og så begyndte jeg på det her studie i Visual and Critical Studies. Men i hvert fald, der snakkede vi en hel del, selvfølgelig kunstteori, men også feminismeteori, kønsteori, queer-teori, raceteori, alt det der, ikke? Igen, så hver gang jeg ligesom begyndte at snakke om de her ting, sådan fra min position, sådan praksisbaseret, vidensbaseret, ekspertposition, synes jeg selv. Fra at være mor, så var det sådan noget, det snakker vi ikke om her. Altså det var sådan lidt, så var man også lidt sådan en failed feminist. Altså så blev jeg bare sådan lidt, fanden tage det. Altså hvis vi ikke kan snakke om det her, så skriver jeg min tese, så skriver jeg min thesis om det. Altså at jeg ville lave en installation, jeg ville ikke bare skrive en thesis. Og så blev vi jo nødt til at snakke om det. Det var sådan startskuddet på, at det her kunne man godt skrive om, det her kunne man godt tale om, det her kunne man godt lave kunst om. Fordi jeg har altid fået at vide, du ved, når jeg malede billeder af mine børn og sådan, at det var bare for sentimentalt, det var for blødsøden, det var for... På hollandsk siger man trøtter. Det er det værste, man kan være som kunstner på hollandsk. Altså, det er bare... Så modernism var et springende punkt i forhold til min praksis, i forhold til den måde, jeg arbejdede på med materiale, både fysisk materiale, billedmateriale, tekstmateriale, hvor det egentlig begyndte at blive en slags surdej, som man bliver ved med, ligesom man putter noget nyt i hele tiden. Det gærer, og man tager noget ud. Altså man bager et brød, man skriver en bog, man laver en udstilling.
Hvad nu, hvis det var Donna Summers verden, og vi bare levede i den? Så altså, vi havde modernism, og så havde jeg så de her arbejder, som jeg var begyndt på at arbejde på i Chicago i atelieret, som jeg i første omgang havde givet arbejdstitlen WIP, altså Work in Progress, og så sådan en bracket, Future Politik. Det er sådan lidt rude, det er lidt slang for kussepolitik på tysk, simpelthen. Det var en slags modernism, men igen, Future Politik var en slags intergenerational feminism, altså hvordan man giver materiale videre, ikke bare som teori, men også som praksis eller som levende gjort stof. Hvad nu, hvis der aldrig havde været corona? My dreams they are low, they are sick and must be addressed. They are young girl dreams. A few weeks later, because this trip will happen in January 2020, as rumors start emerging in the papers about a mysterious, contagious respiratory disease spreading in China, all the stores will be closed and there's no going back. Vi var jo freaket ud. Vi var jo, altså, at det her, du ved, is this it? Altså, vi vidste jo ikke på det tidspunkt, hvad der skulle komme til at ske. Altså, det var bare sådan, altså, det var et lockdown, men det var også et meltdown, ikke? Så jeg var også sådan lidt, nå, men fuck it. Altså, du ved, hvis det her ligesom er det sidste, jeg kommer til at lave, hvad kunne jeg så bedst tænke mig at lave? Det første, jeg kan huske fra, da de lukkede ned i Chicago, det var, at altså skolerne lukkede, min mands kontor lukkede, min søns college lukkede, så der var meget biomasse i huset. Der var alt for meget biomasse i huset. Og så blev det sådan ret hurtigt til, at mor, du har jo et atelier, kan du ikke bare tage derud? Mit atelier er i en stor, altså sådan industriel bygning, som på det tidspunkt var ved at blive bygget om, så der var meget tomt derude. Jeg gik der i mit atelier, var jeg i gang med nogle billedtæpper. Men så havde jeg også nogle kjoler liggende. Nogle genbrugskjoler, eller nogle vintage kjoler, nogle store skrud, som man nemt kan finde i USA. Nogle prom dresses, altså i noget lyserødt satin. Og jeg havde noget oliemaling liggende. Jeg er uddannet maler, og det har ligesom altid været, hvad skal man sige, min basis, eller et sprog, jeg hele tiden kommer tilbage til, altså den der malede gestus. Og så tænkte jeg, at måske kunne man lave noget med nogle malede kjoler, og startede med at klippe dem ud og sætte dem op på væggen i sådan nogle store formationer, altså hvor de der mønsterdele ligesom kommer til at danne sådan et stort mønster på væggene. Og så gik jeg simpelthen bare i gang med at male dem, og egentlig var det sådan, altså helt basic, altså det var helt beskæftigelsesterapi. Så jeg startede med at lave de der kjoler, og så havde jeg jo en teenage-datter derhjemme. Hun var lige startet på high school, altså hendes første år på high school var totalt remote. Hun sad derhjemme foran skærmen, og så spurgte jeg hende, om hun ville være med til at prøve at lege med de her kjoler. Du ved, sådan en indbydelse til, at vi kunne lave noget sammen. Og så begyndte vi at lave nogle fotosessions, hvor hun fik kostymerne på, og så prøvede vi ligesom at finde nogle locations. Just move around and move different angles. Like right now I'm just filming, but der var en etage ovenpå, hvor de var ved at bygge, hvor der var noget plastik til at dække af med, og der stod noget gammelt, sådan noget isolation, og der stod, altså, hvor vi ligesom fandt nogle mærkelige, sådan meget sådan post-apokalyptiske landskaber, som vi vandrede rundt i, og ligesom fandt ud af, om vi kunne lave et billede der, eller vi kunne lave et billede der, og der var en, hvor der var sådan en lang gang, de var ved at sætte i stand, hvor hun løb ned ad gangen. Hun sagde, du ved, for vi prøvede ligesom at lave sådan noget costume drama. Og hun sagde, they're always running down hallways. Så hun løb ned ad gangen med det der gevand. Og så det blev meget sådan det der med, hvordan, du ved, ting ligesom rejser sig ud af, altså materialet begynder at gøre nogle ting selv. Du ved, hvordan kan vi finde et frirum i det der,
i det der landskab, som var både, du ved, der var mange restriktioner, der var mange komplikationer, men der var også en enorm sådan frihed i det. Det var næsten sådan lidt Pippi Langstrømpe, men også meget, meget smukt. Altså, der var en skønhed i den der sådan, altså det der med, nu det hele bare ligesom faldet fra hinanden, og hvad gør vi så? Hvad nu, hvis jeg havde hævet min datter hjem fra USA, så hun kunne have gået på Christianshavns Gymnasium? Og vi havde selvfølgelig 2 forskellige versioner af den her historie, det er klart. Og det, der skete, det var, at hun jo selvfølgelig på et tidspunkt voksede ud af det og voksede videre. Ikke? Så vi skulle alle sammen videre fra den der pandemi. Ikke? Men det, der var interessant ved det, det var, at hun var lige... altså hun var ved at gå igennem puberteten. Jeg var selv ved at gå igennem menopause. Så der var ligesom, altså nu hvor udstillingen hedder Krumamur, en metamorfose. Og det var en metamorfose for os begge to, som vi ligesom var i gang med, så vi kom ud af den her pandemi og den her proces anderledes, end vi kom ind. Ikke? Så værkerne udviklede sig også videre derefter, hvor de, hvad skal man sige, måske i starten var lavet meget til Eleanor og til hendes måde at se ud på og bevæge sig på, og så siden blev de mere og mere komplekse og du ved, sådan næsten biomorph. Så de forandrede sig, værkerne forandrede sig også efterhånden, som det er skrevet frem. Ikke? I starten var det jo bare, altså jeg vidste jo ikke, at jeg skulle blive ved med at lave det her i flere år, vel? Man starter jo ligesom bare på noget, netop sådan, du ved, man tager ind på atelieret, og så ser man, okay, der var de her kjoler, der var det her maling, du ved, hvad kan der ske, hvis vi smækker det sammen? Og hvad kan der ske, hvis det ligesom, du ved, når man spørger sig selv, hvad kunne jeg allerbedst tænke mig at lave lige nu, hvis det her bliver det sidste, jeg skal lave. Hvad nu, hvis jeg var blevet kørt ihjel af den der lastbil, som tog min cykel lige her i et højre sving? Yeah, this is very good. Den hedder Krumamur, en metamorfose, fordi jeg vil gerne have en titel på fransk. Der var noget med For the Love of Color, simpelthen. Og så det der med, at vi synes, at udstillingen selv også skulle være en metamorfose. Altså som startede med at være det samme materiale, der lå i mit atelier. Der var de der malertuber, der var kjoler, som så bliver til nye gestalter, bliver til nye figurer, bliver til de her sådan puppeformede ting, som kan enten hænge fra loftet eller kan vokse sammen i nye konstellationer, bliver til sommerfuglevinger. De peger hen på en krop, som har været der, som er forandret, som er en ny verden, vi kan træde ind i. Altså på den måde bliver de også både efterladenskaber, men også nye muligheder. Hvad nu, hvis jeg var farveblind? Farven er sådan, is the utopian promise of things as they could be. Altså det den utopiske version af, hvordan verden kunne se ud. Ikke? Hvor det der sådan mere faktuelle, socialrealistiske, det er ligesom color graded på en helt anden måde. Ikke? And we'll try to see you. But we do need a spot on the green, because now we have that. Of course, she's doing that now. Yeah. Altså, du kan godt høre, at det er lidt sådan en hippie-realisme, jeg er ude i, ikke? Eller sådan disco-feminisme. Altså, jeg er ikke meget, det er ikke den der sådan lignende en skole. We're just in front of it, and maybe we have many front dresses view, no? From this point of view, that's nice. I think it's okay, but I think maybe we need a little bit of this to come up. Jeg tror, det var Audre Lorde, men nu må jeg lige have mig undskyld, hvis jeg misquoter. Men som sagde på et tidspunkt, du ved, det er ikke kunstnerens opgave at fortælle os verden, hvordan den ser ud, men hvordan den kunne se ud.
Try and look in here. This is very... Altså det er nok den camp, jeg ligesom er i, det der med hele tiden at vende tilbage til det der sådan utopian promise med, hvordan kunne det have været? Hvordan kunne det også have været? Men det, når man emigrerer og tager til et andet land, så tror jeg altid, at der ligesom er en version af en, som bliver tilbage. At man har ligesom et parallelt liv et eller andet sted, hvor man tænker på, om det kunne også have udfoldet sig helt anderledes. Lige her dumpede brevet ind fra Kunstakademiet i Holland. Hvad nu, hvis det aldrig var kommet? Hvis ikke jeg var taget til Holland, ikke? Altså på det tidspunkt, så splitter den ligesom og siger, nu tager vi derhen. Og igen, da vi flyttede til USA, altså den der med, nu prøver vi det lige, men man bliver ved med, altså man er så bevidst om, at der er også en version af en, som er blevet tilbage. Jeg tror, at det er blevet sådan for mig selv en måde at fortælle mig selv historier om mig selv og verden på, at det kunne også have været anderledes. Ikke? Hvad nu, hvis feminismen ikke bare blev solgt til os som et livsstilsprodukt? My dreams are low, they are sick and must be addressed. They are young girl dreams. The prefix WIP acknowledges an intergenerational feminist legacy that is not a one-size-fits-all hand-me-down, but is and must remain a work in progress. As the saying goes, sell a feminist a t-shirt and she'll be feminist for a day. Teach a feminist to sew and they will be feminist for life. Ja, hvad nu hvis jeg aldrig havde fået børn? Den er jo svær. Altså fordi, at det er jo det, man får at vide som kvindelig kunstner, at det er enten eller, ikke? At man går enten den ene vej, hvor man bliver professionel og altså, hvad skal man sige, meget på mændenes præmisser skaber sig en øvre, eller man bliver mor, og så går der mor i den. Jeg kan ikke se det for mig, fordi jeg synes egentlig, at der, hvor jeg har taget de helt store kreative kvantespring og bukkespring, det er netop det der med at få den der mor og kunstner til at gå OP op. Og det er jo ikke en balance, det er jo ikke time management, men det er jo netop det der med at kunne rumme det hele. Jeg håber på, at når folk kommer ind i det her rum, i Krumamur, at de også ligesom kan mærke det i kroppen, at der er en frekvens, hvor det spiller på, som ikke kun handler om ligesom at forstå det med hovedet. Og det har jo også igen noget at gøre med, at der fra starten af altså ligesom var en frivolitet i værket, at det var ment som et frirum, hvor Ellen og jeg kunne lege sammen i. Jeg håber, at folk kommer ind og føler, at de ligesom kan lege i rummet, og de kan relatere til værkerne på den måde. If feminism failed us by letting herself be reduced to a throw pillow in the fast fashion lifestyle industrial complex, we can't write the entire history off as a failure. Rather, we must learn to fail better. A crafty self-reliance sets the tone for a feminist costume drama for the 21st century, inspiring us to fail more glamorously, more celebratory, celebrate the young girl on the ruins of civilization, celebrate the old hag that is the ruin of civilization. The end of the world as we know it is not the end of the world. The end. Love, Elle.